Hej samfund. På onsdag den 30. marts, der skal I lave en empirisk undersøgelse af globaliseringens påvirkning på danskerne. Det kan godt være, at I vælger at arbejde på et andet tidspunkt. Det er derfor, jeg sådan ligesom smækker den ud til jer, og så styrer I selv, om I vælger lige at bruge de 3 timer på det, eller om I vælger at sætte jer sammen med nogle andre på et andet tidspunkt, eller om I vælger at lave det selv. Men det, der er vigtigt, det er, at I forsøger at få lavet en empirisk undersøgelse, så I har noget erfaring med det, inden at I skal ligesom videre på nogle videregående uddannelser. Det vi skal arbejde med, det er det her globaliseringspåvirkning på danskerne. Så I skal starte med at vælge en dimension, som I ønsker at undersøge, og det kan så enten være den økonomiske dimension, det kan være den politiske dimension, den militære dimension, den kulturelle eller den miljømæssige dimension. I må også gerne gøre det, at I kombinerer nogle af de her dimensioner. Men så er det bare vigtigt, at I ligesom har for øje for stadigvæk, hvad er det, vi ønsker at undersøge. Og det er det, I så enten skal starte med i gruppen eller alene, og så finde ud af, hvad er det, jeg ønsker at undersøge, hvad er det for en dimension, og så gå ind og så sige, hvad betyder det egentlig? Hvad betyder det her med økonomisk dimension? Hvad betyder det inden for globaliseringen? Hvad er det egentlig for noget? Få snakket det igennem i grupperne, eller få det læst godt op på det individuelt. Og så, hvis I er i tvivl, så send en mail til mig. Så skal jeg nok svare så hurtigt som muligt. Når I har gjort det, og I har fået det defineret, og I ligesom har en forståelse af, hvad er det, den dækker over, hvad er det, vi ligesom skal have fokus på her, så skal I finde ud af, hvad er det så inden for den her dimension, vi ønsker at undersøge, eller i kombination af 2 dimensioner. Hvis det nu eksempelvis er den militære dimension, så kunne det være, at man vælger at gå ned og så have fokus på terrorisme, og om danskerne de ændrer adfærd på grund af terrorangrebet i Paris og Bruxelles. Når I nu har fundet ud af præcis, hvad det er, I vil undersøge, så skal I så finde ud af, hvad derefter, så skal I finde ud af, om I laver en kvalitativ undersøgelse eller en kvantitativ undersøgelse. Og I skulle gerne have hørt de 2 begreber på samt C, men det kan være, at man har glemt. Så når det er kvalitativt, så er det altså noget med kvalitet. Og det vil sige, at vi har få undersøgelser, og det kan være for eksempel sådan interviews, men til gengæld, så har vi lidt mere åbent, og vi kan spørge lidt mere ind til, og vi har lidt mere kvalitet i de besvarelser der. Når det er kvantitativt, så ønsker vi at få en stor mængde data, og en stor mængde rådata, som vi kan behandle. Og der er lidt forskel på, hvordan man går til det her. Og det må I altså selv bestemme, om I vælger at lave interviews, eller om I vælger at lave kvantitativ, for eksempel spørgeskemaundersøgelse. Og det må jeg snakke sammen om i gruppen, eller selv tage en vurdering om, hvad er det egentlig, jeg synes, der kunne være spændende, og hvordan passer det bedst med det, jeg ønsker at undersøge. Fordi det hænger også lidt sammen, at til nogle ting, man vil undersøge, der er det lidt bedre måske at bruge kvalitative undersøgelser, eller kvantitative undersøgelser. Det kan også være for eksempel, da jeg læste på uni, der havde vi om dagpengereformen, hvor jeg skrev et projekt med en, der hed Mika. Og der havde vi et kvalitativ undersøgelse, og det vil sige, at vi lavede interview med en, der hed Bent Bøgsted fra Dansk Folkeparti, om den her dagpengereform. For den havde han siddet og været med til at behandle, og været med til at vedtage. Så han vidste jo en hel masse om det, skulle man tro. Det viste sig så, det gjorde han ikke. Men det burde han gøre. Men det var noget af det, vi sådan ligesom kunne få afdækket igennem vores undersøgelse. Og der kunne vi så også se, at 2, der læste på uni, faktisk vidste mere om dagpengereformen, end han gjorde. Det var sådan lidt skræmmende. Men sådan kan det gå. Nu når I finder ud af det, så hvis I laver en kvalitativ undersøgelse, så kan I så gøre det, at I skal lave en interviewguide. Og det vil sige, I laver en idé om, eller ligesom sådan en skitse over, hvad er det egentlig, vi vil spørge om? Hvad er det, vi vil interviewe den her person om? Og en interviewguide, den er mere fleksibel end et spørgeskema. Det vil sige, at det er nogle lidt åbne spørgsmål, som man stiller. Det kan være, at hvis det er en, man sådan vil sige, man vil spørge om, så hvis det var et spørgeskema, så kunne man måske sige, handler du på, og det er en økonomisk dimension, handler du på udenlandske hjemmesider? Ja, nej. Hvor at hvis det er et interview, så vil man måske gå ind og spørge, sådan lidt mere åbent, har du nogle gange, eller har du tidligere handlet på nettet? Og hvis og så nogen de siger, jamen det har jeg gjort, jamen hvad for nogle sider har du så handlet på? Og så får man ligesom ud, så siger man, hvad for nogle af dem er måske dansk, og hvad har du købt, og hvad for nogle er udenlandske sider. Så der kan man få lidt mere
information med, hvor den anden det er lidt mere sådan noget, tit sådan noget ja-nej, og så stiller man en række spørgsmål, og så kan man lave noget krydstjek og sådan noget, hvis man vil det, men det er ikke så meget, vi skal ud i det. Hvis man nu vil lave noget interview, så er det en god idé at så stadigvæk tage, sådan at det ikke kun er én person, men tage måske en håndfuld personer, som man undersøger, eller man interviewer. Men det kommer også an på, hvis det nu er, at man får fat i en, der ved en hel masse om lige præcis det, man skal undersøge, så kan det være, at man bare spørger den ene person. Hvis I nu laver en kvantitativ undersøgelse, så skal I finde ud af, om I laver den online eller som manuelt spørgeskema. Hvis I laver det som manuelt spørgeskema, så laver I et spørgeskema, hvor I stiller nogle spørgsmål, og så kan I bare stoppe folk på gaden, tage ned til Kennedy-arkaden for eksempel, hvor der kommer mange mennesker, og mange forskellige mennesker, fordi der går busser til og fra, og der er tog og sådan noget. Og så kan man stille folk nogle spørgsmål. Og der er det vigtigt, at hvis man nu stiller folk nogle spørgsmål, lad nu være med at lave de der ligesom Gallup, hvor man så skal, det er en halv time, de skal stå der. Et par minutter eller 5, og så have tæsket jeres spørgsmål igennem, og så hellere måske spørge lidt flere personer. Og de fleste, de vil gerne hjælpe, hvis man sådan siger, jeg kommer fra VUC, vi er ved at lave en undersøgelse om globaliseringens påvirkning på danskerne. Du må ikke stille dig lige 10 spørgsmål. Det tager 5 minutter. Så de fleste, hvis de står alligevel og venter på bussen, så vil de fleste kunne gerne hjælpe. Så det er en god måde og et godt sted at fange dem. Der. Hvis I nu vælger at lave det online, så vil jeg lige vise jer noget. Så det viser jer, at der er noget, der hedder, nu skal jeg se om jeg kan finde, surveymonkey.com. Her er det meget nemt at egentlig gå ind og få lavet en spørgeskemaundersøgelse. Jeg kan lige vise kort, hvordan det er. Altså det er gratis at bruge, man kan få nogle ekstra ting, men til det I skal bruge, der kan I sagtens tage den gratis model. Man siger tilmeld gratis, og så udfylder man her, og så siger man tilmeld. Så kommer man egentlig ind. Jeg har allerede en konto, så jeg taster mig bare lige ind her. Nu skal jeg se, om jeg kan huske, hvad jeg hedder. Jeg mener, det er sådan noget her. Så nu når man er logget ind, så er der så mulighed for at kunne lave en spørgeskemaundersøgelse. Og jeg skriver bare, at jeg vil oprette en spørgeskemaundersøgelse. Her kan jeg så give min spørgeundersøgelse et navn. Og det jeg vælger her, det er, jeg kalder den bare globaliseringens påvirkning på danskerne. Og så kan jeg sige fortsæt. Og så har jeg så sådan nogle design muligheder. Og der er alt muligt. Og der er jeg meget velkommen til at sidde og lege lidt med det. Og bruge lidt tid på at se, hvordan kan man gøre. Fordi der er mange gode muligheder i den her. Den jeg synes der er nemmest, hvis I nu skal have spurgt nogle forskellige, det er simpelthen at sige, at jeg laver sådan en matrix vurderingsskala. Så kan jeg stille mit spørgsmål, og nu brugte jeg det her med en økonomisk dimension før, så kan jeg sige sådan en, handler du på udenlandske hjemmesider? Handler du på udenlandske hjemmesider? Så sprang jeg lige lidt fra. Jeg går lige tilbage. Nå, det gør den ikke. Jeg prøver lige igen. Grunden til, at den gør det, er, fordi jeg allerede har lavet den en gang, og så kan den regne ud, hvad jeg spørger om, og så nu når jeg vælger det, så sætter den det selv i op, men jeg lige viser jer, hvordan man gør. Globaliseringens påvirkning på danskerne. Så jeg fortsæt. Så skal jeg finde på et nyt spørgsmål. Og nu er det lidt synd, jeg ikke har jer jo, fordi så kunne jeg jo bare lige spørge, hvad skal jeg spørge om, og så kunne I svare på det. Jeg vælger at sige noget andet. Jeg siger, handler du med udenlandske aktier, for eksempel. Det er også en økonomisk dimension. Spørgsmålstegn. Så har man mulighed for at lave nogle forskellige rækker, og det vil sige, jeg kan sige, at de skal sige ja eller nej. Og så er det en god idé tit at lave sådan en ved ikke. Der skal nok være en eller anden tåb, der ikke ved, om han gør, om det er udenlandske eller ikke er udenlandske. Og så har man ligesom den dæk ind. Så jeg siger ja, nej og ved ikke. Og så kan man sige, jeg har jo ikke behov for en hel masse kolonner hen, hvor de kan svare på noget andet. Så der sletter jeg bare de her. Og så vil der så være 2 kolonner. Det ser vi lige, om det passer. Hvis jeg siger gem, så går den nemlig videre, så jeg kan se den. Det
ikke helt rigtigt at redigere. Så fjerner jeg den her brug vægte hernede. Så kan jeg nemlig nøjes med, at der er en enkelt kolonne. Og så kan jeg så sige, handler du med udenlandske aktier? Og så kan folk så sige ja, eller nej, eller ved ikke. Så tænker jeg, nu er jeg egentlig færdig. I skal nok, hvis I laver de her, så lav cirka 10 spørgsmål inden for et eller andet nummer. Så har I lidt mere data at sidde og arbejde med. Og det tager ikke så lang tid lige at lave spørgsmålene. Så siger jeg, at jeg er færdig, og der skal være sådan en færdig knap, og den skal bare hedde færdig. Så siger jeg igen, det er fint. Så nu når jeg siger næste heroppe i toppen, så får jeg så sådan et link her. Og så kan jeg med at bruge det her link, så kan jeg sende det ud via Facebook for eksempel. Fordelen med det er, at man kan nå ud til rigtig mange mennesker. Ulempen det er, at det er jo faktisk alle dem I kender, I når ud til. Og så kan man diskutere om, jamen, når man så er et bredt nok udsnit af Danmarks befolkning og sådan noget. Bla bla bla. Det er der mange overvejelser omkring, men til det I skal lave nu her, så gør det ikke så meget. I må gerne bare bruge Facebook, og så smække det ud den vej. Så kan I vælge at sige, jamen jeg giver et påske, hvis jeg trækker lod om et påske til imellem dem, der har besvaret, eller et eller andet, hvis man vil have folk til at besvare. Og det er altid en god idé at sige, hvor lang tid tager det egentlig at besvare. Og tager det et minut eller 2 minutter, så skriv, det tager 2 minutter at besvare. Så ved folk, okay, men det er ikke sådan noget med, at jeg skal sidde en halv time, og så gider de måske gerne lige at gå ind og svare for jer. Så siger jeg, handler du med udenlandske aktier? Jamen, det gør jeg, siger jeg så. Jeg siger ja til det. Og så siger jeg færdig, og så sender den ind. Og så skal jeg lige finde, hvor jeg var før. Så har jeg så her, hvor den er. Jeg får så samtidig, nu når jeg har oplyst min mailadresse, når der så er nogen, der svarer, så får jeg en mail om, der er nogen, der har svaret på dit spørgeskema. Så kan jeg sige, at jeg gerne vil analysere resultaterne. Nu er der jo ikke så mange, der har svaret endnu. Så man kan sige, at 100% af dem, der har svaret, de har svaret ja til at handle med udenlandske aktier. Havde der nu været der kom der en mail om, at jeg havde besvaret. Havde jeg nu lavet en række spørgsmål, så ville de ligesom komme med, og så ville jeg ligesom kunne se det, og jeg ville kunne se, hvor mange har svaret de her forskellige ting. Okay? Så det giver et godt overblik, og den kan lave nogle grafer, som man sådan ligesom kan kigge ud fra. Så det er I velkommen til at lege med. Nu kan jeg se, at jeg har 2,5 minutter til at skulle være færdig her, så jeg slutter lige af. En sidste ting, det er, at nu når inden I laver jo de her spørgeskemaer, så er en god idé lige at lave et lille pilotprojekt. Altså prøv lige at sende den til hinanden, eller sende den til en eller anden I kender, der så prøver at svare, og så se om det giver mening, det der bliver svaret. Fordi finder I nu ud af, jamen det er noget værd, altså der var en eller anden fejl, så kan I nå at gå ind og redigere det. Og det er træls, hvis der nu er 50, der har svaret, så finder man ud af, okay, 2 af spørgsmål, dem kan man faktisk ikke bruge til noget, fordi at de svarmuligheder, der man har lavet, de er for dårlige. Yes. Nu når I ligesom har indsamlet jeres data, så skal I behandle det. Så skal I se, hvad får jeg egentlig svar på i forhold til det, jeg gerne vil undersøge. Og så skal I gennemgå det, og så prøve at se, om I kan komme til en eller anden konklusion, eller komme til et eller andet ud fra det. Det er ikke sikkert, at I kan sige noget som helst ud fra det, I kommer. Det kan være, at det er så misvisende, at man ikke ved det. Men det kan også være sådan noget med tendens. Men I skal så prøve at tage det med, gerne lave en graf eller 2, som I kan tage med. Og så gennemgår vi det så mandag den 4. marts. Og der må I meget gerne inden, så lige prøve at sende det til mig. Og hvis I nu skulle have spørgsmål eller andre ting inden, så tager jeg lige fat i mig, og så skal jeg nok hjælpe jer. Så sender jeg bare en mail. Det var det. Tak for nu. Og så ses vi mandag den 4. marts. I skal altså ikke møde til undervisningen onsdag. Der skal I simpelthen sidde og arbejde med det her, enten den dag eller en anden dag. Det må I selv vælge, hvordan I ligesom får til at hænge sammen. Men jeg forventer, at man ligesom laver et stykke arbejde. Laver man ikke et stykke arbejde, så får man fravær for de timer onsdag. Tak for nu, og vi ses.